Hej igen. Nu ønsker jeg at vise, hvordan man kan gemme et menupunkt og samtidig vise en mulig fejl, der opstår, og hvordan man kan løse det. Senere at Senior Erhvervs hjemmeside er jeg opbygget meget komplekst med mange brugere, der kun havde adgang til deres egen hjemmeside. Og det betyder, at der godt kan forekomme en lille fejl, når man ønsker at tilføje menupunkt. Her er jeg logget ind som en bruger af afdelingen Skive Viborg, og I kan se, her er mange artikler. Og nu ønsker jeg at tilføje et menupunkt, der hedder for virksomheder. Så jeg går ind her under menu, så skal jeg vælge main menu, så er det hovedmenuet. Det her er jo kun forsiden, så det behøver vi ikke tilføje menupunkter til. Så det her menu tilføjer menupunkt, og det skal så hedde for virksomheder. Jeg har oprettet den før, som man kan se. Nu skal der selvfølgelig også stå afdelingsnavn, så det er Skive Viborg. Og så skal vi vælge menutypen, og det er jo for de fleste gange en artikel, så det er en single artikel. Nu vælger jeg en artikel, og det var som sagt før for virksomheder. Så jeg har oprettet alt klar. Jeg har udfyldt den her, og det er jo den navn, man finder det i menuet under. Så det plejer at holde ledig og frit. Så har vi, hvor det skal oprettes i, det var i main menu. Så har vi ønsker det på selve menulinjen for oven. Vi ønsker det ikke ind under et andet. Vi ønsker det her for oven. Og så siger jeg gem. Og så kommer der en fejl. Og det betyder, at der findes allerede et andet menu, som har den samme alias. Det er denne her. Det vil sige, at vi kan ikke gemme det dobbelt, og det er ret klogt af systemet at fortælle os, så at vi ikke har nogle fejlbehæftede menupunkter. Det vil sige, at jeg skal gå herind, og nu fortælle systemet, godt, det er for virksomheder Skive Viborg. Og det er så et unikt navn. Her må man ikke indtaste danske tegn som E og Ø og underlige tegn som det her, eller specielle tegn som det her. Vi skal holde os til normalalfabetet, det vil sige, har vi et A, så omskriver vi det med A og E. Og hvis jeg nu siger gem, så kommer der igen en lille fejl. Nu siger den invalid form, og det er, som man også kan se her, at den simpelthen har glemt, hvilken artikel man skal vælge. Så den vælger vi på ny, og nu kan vi godt gemme det. Og nu har den selvfølgelig også glemt, hvor den skal gemme det hen, så nu skal vi fortælle den også, at det skal være i main menu, for ellers kommer den ikke frem. Så den glemmer lidt, hvad vi har fortalt den før. Så vi må lige sikre os, at vi har menutitel. Det er den titel, der kommer til at stå her. Vi skal sikre os, at vi har den her unikt. Vi skal sikre os, at det er i main menuet, det gemmer. Og vi skal sikre os, at vi husker at fortælle, hvilken afdeling det hører til. Således at vi også kan se det på menupunktet, og det kan jeg altså på selve siden, når man henter det, og det viser jeg lige om et øjeblik. Så jeg gemmer den her nu i det rigtige menu, og opdaterer sidevisning, og her var den. Så hvis jeg nu klikker på den her, får vi vores artikel frem, og vi får her afdelingsnavnet. Det er det, vi indtaster i Page Display. Tak fordi du lyttede med.